20 minutter til I går på. Okay, hvad skulle dagen er kommet, hvor vi skal spille i Store Vega. Ja. Kæft for har vi glæder os meget til det. Det er alt eller intet. Ja. Jeg kommer direkte ind på scenen. Det er nice. Vi har siddet ned i det øvelokale så fucking mange timer og bare tænkt, okay, hvordan kommer det her til at lyde i Store Vega? Ja! Jeg var faktisk guitarist i bandet. Da jeg startede med at spille musik, så sagde min far, hvis jeg kunne lære at spille Voodoo Child med Jimi Hendrix, så ville han købe en god guitar til mig. Jeg tog tidligt hjem fra skole, bare for at se, om jeg spille guitar. Men jeg fik den der guitar der. Man bliver ved med at tænke sådan, kommer der nogen og skal spille efter os? Kommer Christoffer? Skal vi bare, varmer vi bare op for Christoffer? Er det derfor? Men det er ligesom om, ja, det er bare sygt at tænke på, at folk kommer kun for at se os. Jeg føler, jeg kan dræbe den der finger. Jeg kan dræbe den. Skal jeg bare op og fornærme min mor? Hun vil ikke have, at jeg har bare med. Altså, hun er udsat. Det er der. Vi har det. For helvede, det her. Vi har knoklet så fucking hårdt på det her. Nu skal vi op og nyde det. Det er aften i vores liv, det her. Kæft, jeg er nervøs lige nu. Shit, det er for vildt, det her. Så har vi det. Så er den i kassen. Eller vil du have, at du spørger? Den er i kassen. Det forstår jeg godt, fordi tænk, hvis du synger forkert, så skuffer du 1400 mennesker. Det ligger alt sammen på dig. Prøv at forestille dig, hvis en bass ikke virker. Den går ud. Oh. Du snubler. Oh. Du falder. Dit bukser falder af. Du slår en brud.